Nu skal du æde med mig, se løjer, du skal. Hvad får vi nu med det her? Det er en hjemmelavet lyddæmper. Jeg lavede den selv. Ikke noget med nogen fabrik. Jonas har lavet den selv. Jonas Schmidt lyddæmperen lavet af en kop og en burger. Er det ikke fedt? Okay. Prøv at se, Frederik. Kan du se den der lille, kan du lige se den der lille pipfugl, der er deroppe? Prøv at se, deroppe. Hvad laver du? Det er sindssygt. Fuck, hvor er det fedt. Det er så godt at afstresse på den måde. Det er det, jeg siger, Frederik. Det er det mest afstressende i verden. Woo! Yeah, baby! Ja! Yeah! Kæft, det er fedt, altså. Er det ikke fedt? Åh, oh, det er kraftigt. Jamen, det sagde jeg til dig. Mand. Alle kan lide at skyde. Nu skal vi have nogle stoffer. Nu skal du prøve jeg har sgu taget rigeligt, du. Jeg skal ikke have mere. Frederik Vald, det er en del af processen. Du skal tage. Man skal prøve det. Det er simpelthen så godt, det her. Det er virkelig, virkelig, virkelig fedt. Ja. Hvad er det for noget coke der? Det brænder jo helt vildt. Det er DMT. Ayahuasca. Ayahuasca? Ayahuasca. Jeg har aldrig hørt om før. Det skal du ikke tænke på. Det er meget godt, altså. Ja.